Go streaking from quad. Nighttime. Daytime. Nighttime. Daytime. Nighttime. Daytime. What are you doing? Having a game in nighttime, daytime. You wanna play? No, you're right, I got an Xbox. Jeg kunne godt. Ja, han stapplar nästan i mål. Vem ska vinna det här? Ja, det blir nog Abdullah Liss. Vi ska lige ha en liten quiz. Det är ju quiz. Ja, quiz torsdag. Jag glädjer mig allerede. Och quizen heter Vem griner först? Har tappt. Quizen är inte startet ännu. Vi skal høre et klip, og det skal lige siges for god ordens skyld til spillereglerne i orden. Jeg har heller ikke hørt klippet. Okay. Vi spiller nogle klip i den gamle leg, vi lavede i radioen en gang, da I så spejder. Anders og jeg, og den, der så griner først, har tabt. Okay. Er du klar? Redaktionen har fundet det her klip, og nu skal vi så høre det. Jeg kan sige, det jeg ved om klippet, det er et klip fra Aftenshows Meditationsklub, og det varer 48 sekunder. Måske vi skal grine af inden. Okay. Njøhem! Er du klar? 3, 2, 1. Sæt dig godt til rette, så du kan meditere. Og ret kroppen ind, så du kan sidde uanstrengt i den tid, som meditationen var. Og flyt nu opmærksomheden til hals og nakke. Og flyt opmærksomheden til dit hoved nu. Mærk hele hovedet. Og nu mærk hele din krop. Du har tabt! Fordi, ja, hvor mange kan er der? Kan vi lige få mange er der? 10 sekunder, min ven. Okay. Prøv lige igen, ikke? Det er som om, at når jeg taler, jeg kan ikke styre min stemme. Nej. Og jeg ved ikke hvorfor. Det er fordi, at... Og nu kan jeg bare mærke hele mit hoved. Ja.
er som om, jeg sidder og tuder. Ja. Opløsning, som ja. Jeg synes er spændende, ja. Fordi at vi som personer til hverdag, i hvert fald ofte i forbindelse med vores arbejde, ja. Så kan være meget samlet og kontrolleret, ikke? Jo. Og nu begynder jeg får en løbekaj. Ja. Nu kan jeg bare savle. Ja, du må gerne savle. Раз я вам говорю, что вы провалились. Well, now for the first time, I can tell you that you're a disaster. Be sure you get the right attribution there. Я надеюсь, что вы правильно все это поняли. God, no way. Jeg ved ikke, fordi man kan ikke sidde stille. Nej. Fordi man har lyst til at kaste op. Ja. Den er meget stærk. For nu begynder den at hive fast i ja. Hele min krop. Ja. Og hvis du kan mærke en lille smule ind. Det er en lille tegn. Hvad fanden skal jeg gøre? Hey, Darren, have you tried that new toothpaste? Yeah, it's horrible. Are you sure it's not bubble bath? Of course it's not, you idiot. Norman, have you tried the new toothpaste? Yeah, it's disgusting. It's made my gums go all numb. I've lost control of my lips. Oh, I think it's nice. Minty fresh. Så se her Englands tomandsbob for kvinder ved VM her i sidste weekend. Vi er i St. Moritz, og så siger det Ritz. Gillian Cook og hendes makker gennemførte faktisk at blive nummer 7. Bob, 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 bob.
Skal jeg så sige noget om, at der er nyhed igen, når klokken er 19? På gensyn.